hjælpe til at læse det igennem, og der blev ikke rettet et eneste komma. Det var skrevet, så jeg kunne stå ved det, som jeg havde sagt, det jeg havde gjort. Men det er selvfølgelig altid spændende, hvordan reagerer folk. Og jeg havde en medarbejder, der bogen var skrevet færdig, over på Christiansborg. En rigtig god fyr. Det er en akademiker, som hjælper mig. Og jeg sagde til ham, jeg har jo lavet mange overraskelser for ham. Da jeg gik ud sidste gang og stemte imod, der fik han indtil der vi før jeg offentliggjorde det i avisen, hvor jeg ville dø af skræk, hvis det var, at han vidste, at jeg gik ud og gjorde de ting. Så jeg gav ham, vi fik en god snak, vi sagde på kontoret, og så siger jeg til ham, ved du hvad, Andreas, jeg er ved at skrive en bog, eller har skrevet en bog. Kunne du ikke tænke dig at læse den, så jeg helt forvirret ud. Og så siger han jo. Så kan du ikke prøve at gå ind og læse den med dine øjne, og så se om der er noget, du synes, at... og det skulle man nok ikke have sagt til Andreas, fordi han satte røde mærker under halvdelen af bogen. Og mente overhovedet ikke, at han så fare i alt, hvad det var. Og det der med det sorte kapitel, der sagde han, ja, for pokker, prøv at tænke på Ekstrabladet og BT. Så sagde han, kan vi ikke ordne det ved, at jeg går op og giver dem et manuskript, og så de kan læse det igennem, og jeg kun snakker med den journalist. Sagde han. Det synes han alligevel ikke. Det endte så med, at jeg sagde til ham, at alle de røde der, dem lader vi egentlig stå. Og vi kan jo se bagefter, jeg gav Fyns Stiftstidende eneret på den. Så tænkte jeg har altid frygtet BT og Ekstrabladet. Men da det kom frem på Fyns Stiftstidende forside, hvor der står, Jan Johansen, han tog heroin og LSD, og det var sådan set det eneste, der stod på hele forsiden. Så man kan tage lidt fejl i bladet en gang imellem. Men sådan er det jo. De skærer kagen selv. Men jeg synes, at i det hele taget at udgive en bog omkring sig selv og åbne sig selv så meget, det har været lidt hårdt undervejs. Jeg har nogle gange sagt, er det nu det rigtige, jeg gør? Men jeg kom frem til den samme konklusion, at det skulle jeg gøre. Og da det sorte kapitel kom med, så snakkede jeg med nogle mennesker, som godt vidste, at jeg havde gjort det. Jeg snakkede med nogle mennesker, som aldrig havde set mig eller hørt om mig fra den side af. Og de sagde det samme, at det skal være en hel Jan Johansen der med. Og det er så blevet der, og det ligger der nu. Og jeg synes faktisk, når jeg læser den selv, så er det fuldstændig et billede af mig. Og der har du været rigtig god til at få skrevet og genfortalt på papir, på skrift, en fortælling om, hvordan mit liv har været. Og det har jo været noget specielt. Det ved jeg også, og det blev mere specielt, da jeg fik det læst. Og rive alt det frem for sine erindringer, det var sådan, at jeg blev bange for mig selv, fordi der kom ting frem, som jeg har haft lidt om bag det i mange år, inden jeg tænkte over, det kommer frem, når man begynder, og lige pludselig skal tænke tilbage på den måde her. Men det har været en spændende proces, det har været en proces, hvor jeg har haft åndenløb nogle gange, og hvor jeg har glædet mig rigtig mange gange til den dag her. Og nu glæder jeg mig kun, fordi nu er hestene så løs jo. Men jeg tror, at fordi jeg lavede hele det projekt her, det tænkte jeg meget over. Hvorfor gør du det, Jan? Hvorfor går du ud og fortæller så meget om dig selv? Fordi lige pludselig så er der en rigtig masse mennesker, der ved. Rigtig meget. Peter ved faktisk rigtig meget. Det er lige før, han ved lige så meget som Jelle. Men det er fordi, at når man, som man godt kan udtrykke det, kommer til at sidde skævt på potten for lille, så kan man altså godt komme godt afsted på et senere tidspunkt. Når man kommer ud af skolen, og har været en drønner i skolen, være ballademageren. Hvorfor lavede du ballade? Jamen, det var selvfølgelig, fordi der var et eller andet. Altså, havde det været i dag, så havde jeg jo fået en masse bogstaver bagved, sandsynligvis. Så fejlede det et eller andet. Men jeg tror bare, at jeg tænkte, hvis jeg kunne fortælle min historie, så er det jo en god historie til at fortælle videre, også til dem, der i dag kommer ud af skolen, for eksempel. Ikke har de kompetencer til at tage sig en uddannelse. Det var også nogle af de ting, jeg har skrevet meget i bogen, det er jo, da vi skulle lave en ny folkeskolereform, der var jeg meget oppe på dupperne, fordi jeg vidste jo, hvordan det var at komme ud af skolen, ude på arbejdspladsen, og lige pludselig, så skulle man måske på kursus, fordi man blev tillidsmand. Så var man dybt hamrende rystet over at skulle afsted, fordi sidste gang jeg stod op ved tavlen, der blev jeg gjort til grin ved min lærer læste min stil op, som jeg havde stavet det.
Og så derfor står jeg jo mange af mine kollegaer, der skal tage en uddannelse, og måske har haft de sidste dårlige oplevelser fra skolen af. Derfor er jeg rigtig glad for, at vi får lavet en ny folkeskolereform. Fordi det betyder så meget for mig, at i dag, de job, jeg gik ud til, de fandtes næsten ikke i dag. Dengang jeg gik ud af skolen, der kunne jeg jo gå ud, og få et hvilket som helst job. Det kunne jeg jo se dengang, jeg forlod skolen. Der er en lille historie om, at midt i 8. klasse blev jeg enig med mig selv om skolen og mig. Vi var ikke ret gode venner. Så jeg gik faktisk ned til den lokale tømmerhandel og fik mig et job. Og havde været der i 14 dage. Jeg kan huske, det var tømmermester Johansen. De var sådan 2 brødre, der havde. Så lige pludselig i dag, så står jeg nede ved siden af mig og siger, har du ikke glemt noget, Jan? Og jeg tænkte, jeg havde ikke glemt noget af det, alt det, jeg havde lavet. Jeg havde jo pakket noget, der skulle sendes ud. Og så siger han, har du ikke glemt at meddele i skolen, at du har taget arbejde? Og så stod skoleinspektøren lige bagved, han så det der. Men det var den slags historie. Dengang var det jo ikke så sjovt, for jeg heller ikke fortalt noget derhjemme, så ingen vidste. Jeg gik jo bare glad i skole med det, og så gik jeg ned og arbejdede ned med tømmermesteren i stedet. Så det har jo været med til at forme mig på en eller anden måde. En anden god historie som knægt, det var 14,5 år. Så tog jeg arbejde første gang på Lindøværftet, som jeg har været i 28 år, som bydreng. Og jeg fik min egen bycykel, og så fik jeg hjelmen på hovedet, og så et skilt, hvor der stod, at jeg var bud derude. Og jeg havde været der i 14 dage, 3 uger, så skulle vi have lønforhandlinger, og jeg var sammen med en, der hed Flemming Låsby, han var ældre end jeg, og vi gik ind og lavede en lønforhandling, og vi kunne overhovedet ikke blive enige med chefen. Jeg er helt lysk her, kan jeg huske. Og så siger han, vi fik 1,75 eller 1,25, jeg kan ikke lige huske det. Vi fik i hvert fald, vi forlangte næsten lige så meget, som vi fik i løn i forvejen. Og det ville de ikke give jo. Så gik vi lige ud og stak hovederne sammen, og så sagde vi, så går vi hjem. For det så vi jo, de voksne gjorde for fanden, ikke også? Altså, de strækkede jo ude på lidt. Og så gik vi sgu hjem. 3 dage, hvor jeg kom hjem, jeg sagde heller ikke så højt til min mor og far, at jeg var strækket. Så kom min far hjem og sagde, hvad fanden laver du, knægt? Jeg siger, hvad mener du? Du er ikke på arbejde, jeg blev kaldt op på lønningskontoret. Han arbejder nemlig også derude. Og så siger jeg, jamen det er fordi, vi strækker jo, vi kan ikke få den lønforholdelse. Jeg synes, vi skulle gå derop. Og sagde, jeg går ikke derop, før mine kammerater med. Hvis han ikke vil gå med, så går jeg heller ikke derop. Så gik jeg ned og snakkede med Flemming, og så sagde han, jamen jeg er snart 18 år, jeg skal derudfra alligevel. Så du går bare derude. Så jeg gik derud, og jeg fik forhandlet 1,25 hjem. Og de 3 dage, jeg havde strækket, fik jeg også løn for. Det var min første konflikt, og det var jo en lykkelig konflikt. Så det har jo selvfølgelig også været med til at forme mig hele vejen igennem. Og det er jo det liv på Lindøværftet, som har formet mig og kæmpet de kampe, der skal til for rengøringsklubbens medlemmer, fordi jeg blev rengøringsmand. Jeg skulle tage et skibsbyggerkursus. Det skibsbyggerkursus, da vi nåede til tegningslæsning, der sagde det bare, bum, så kunne jeg ikke længere. Fordi der skulle jeg jo skrive noget, og det kunne jeg ikke, og jeg var som hunderej for at dumme mig, fordi at min lærer havde læst min stil op dengang. Så der stod jeg af simpelthen, og så gik jeg ind, så sagde jeg, har I ikke bare et job til mig? Jo, men du kan bare komme til at gøre rent, sagde de. Altså bare den måde, de siger det på, ikke også? Så sagde jeg, det vil jeg meget gerne. Og så var jeg faktisk rengøringsmand i 28 år. Det hed ikke, da det sluttede derude, der hed servicemedarbejder. Alt blev finere, men det var det samme jo. Jobbet var det samme jo. Og det er det, der har formet mig, og derfor var jeg rigtig glad for at komme ind i fagbevægelsen. Kæmpe for de mennesker, jeg holder så meget af, som jeg selv er en del af. Først lige i SID, hvor jeg blev formand, og senere 3F Østfyn, hvor vi lagde 6 afdelinger sammen. Og det har også formet mig til at komme på Christiansborg. Men det var lige den dag, der hvor Poul Erik ringede, hvor min telefon ringede og sagde, stiller du ikke op, Jan? Stiller op, sagde jeg så til Poul Erik. Det var formanden dengang i 3F. Siger han, ja, til Folketinget. Nej, det gør jeg sgu ikke. Men han fik mig overbevist til sidst om, at der manglede en afspejling af det danske samfund i Folketinget. Og til sidst tænkte jeg, det gør jeg sgu, for det er så farligt at stille op, fordi det er svært at komme ind. Og jeg må gerne sige til jer, at jeg fik en fantastisk opbakning i hele valgkampen. Jeg fik et fantastisk valg, men jeg havde ikke troet på, at jeg kom ind. Så jeg havde faktisk skrevet en tale på, hvorfor jeg ikke kom ind. Men jeg glemte bare, at vi først talte personlige stemmer op dagen efter. Så da vi holdt fest hernede i det lokale efter valget om aftenen, så kunne jeg ikke komme til at holde talen jo, fordi vi har ikke talt personlige stemmer op. Og det
gjorde de først næste dag, og heldigvis så kom jeg jo ind, men det har været en uvirkelig rejse hele vejen ind til Christiansborg. De første 3-4 måneder gik rundt derinde, der anede jeg overhovedet ikke, hvad jeg gjorde. Jeg gik glad ind på Christiansborg hver dag, og var hammerstolt. Men for pokker, hvor var det en omvæltning. Det må jeg nok indrømme. Jeg synes, jeg kom efter det. Jeg synes også, at jeg har lært meget inde på Christiansborg. Der er også nogen, der kender mig inde på Christiansborg. Jeg er ikke den mest ukendte politiker derinde mere, blandt kollegaer i hvert fald. Fordi at de gange, jeg har været ude og slås for dagpengene blandt andet, det er jo fordi, at jeg er en del af dem der blev arbejdsløse. I en krise, hvor de er totalt uskyldige. Det var ikke deres skyld, det skete her. Det var kapitalens skyld. Så derfor, når jeg kom hjem med toget i weekenden, så mødte jeg jo mine gamle kollegaer nede ved købmanden. Og de stod jo der og sagde, hvad fanden laver I, Jan, derinde? Det var kollegaer, der har arbejdet hele deres liv. De har altid bare betalt deres skat, de andre har lagt samfundet til last. Det må vi ved at smige ud. Og det kunne jeg altså bare ikke, det vil jeg simpelthen ikke se til. Jeg var valgt ind på at gå ind og redde dagpengereformen, så vi fik en ny, for den var så drønhamrende uretfærdig, men ikke nok med det, så lige midt i en krigstid. Så derfor har jeg hele vejen igennem, jeg har siddet i Folketinget, der har jeg kæmpet for dem, jeg selv er en del af, og dem, der har stemt for mig. Og det vil jeg blive ved med at gøre. Og derfor håber jeg selvfølgelig også på, at vi vinder igen. Jeg håber på, at jeg selvfølgelig kommer ind og gør det her stykke arbejde færdigt, men ingen garantier der jo, når man stiller op til noget valg. Men jeg har været glad for det valg, jeg har taget. Jeg har været glad for den kæmpe opbakning, jeg har fået hele vejen igennem. Fordi havde jeg ikke fået den opbakning for alle de mennesker, der vil hjælpe mig i en valgkamp, så havde jeg ikke stået det igennem. Havde jeg ikke fået den opbakning kom hjem her sidste gang, hvor jeg stemte for et forslag og mod min egen regering, havde jeg ikke givet mig alle de skulderklap, da jeg kom hjem, så havde jeg måske heller ikke holdt så meget til det. Men selvom det blev koldt på Christiansborg, så blev det varmt derhjemme. Så jeg tog bare en ekstra striktrøje på, når jeg gik rundt inde på Christiansborg. Så jeg vil bare sige til jer, at det fortæller bogen alt om. Og jeg vil gerne sige tak for det samarbejde, vi har haft. Og jeg håber selvfølgelig, at vi får stemt nogle flere ind. Fordi jeg har netop også valgt at sige, at jeg ikke vil tjene på den bog her. Alt hvad der kommer ind, jeg skulle have haft som honorar for den bog, det har jeg oprettet et fond, der skal være med til at gøre, at der er flere ude på arbejdspladserne, der begynder at interessere sig for politik, så vi kan få en større afspejling af det danske samfund inde på Christiansborg. For det trænger der altså til på en eller anden måde. Jeg kan jo godt mærke, når jeg diskuterer med Mogens, nu vil jeg ikke sige, at Mogens Lykketoft er den værste, men der er jo masser, vi diskuterer med derinde, der ikke har prøvet at være ude i samfundet på samme måde, som jeg har været. Og det mangler vi nogle flere af, så får vi nogle andre diskussioner derinde. Så det skal bogens overskud gå til, så derfor håber jeg selvfølgelig, at der er rigtig mange, der køber den bog, så vi kan sætte noget i gang omkring de ting her, og så bruge det fond til, at vi bliver flere ude fra arbejdspladserne inde på Christiansborg. Så nu vil jeg ikke sige mere, når jeg også snakker rigtig længe, men jeg har lige noget på hjertet, tak fordi I mødte op. Jeg er rigtig glad for det. Helt ydmyg over for det, det må jeg nok sige. Da jeg vågnede til morgen, så tænkte jeg, her er det i dag, alt det her sker ikke også. Men det er jo rigtig dejligt, at der kommer så mange mennesker. Og så har jeg fortalt lige lidt om, hvad jeg har på hjertet. Der står meget mere i bogen. Tak for det.